Torsdag den 9. juni blev den nye skole FGU Aarhus Vest indviet med pomp og pragt. Skolen er placeret i bevægelseshuset som en del af det nye sports- og kulturcampus på Karen Blixens Boulevard. Det er det tidligere FGU Aarhus Midtby, der før hed Gøjlerskolen, der har rykket teltpælene op og indtaget de spritnye lokaler i Gellerup. Indvielsen foregik samtidig med Kulturbazaren, som var arrangeret af Sports- og Kulturcampus på Verdenspladsen. Her var musik fra Aarhus Symfoniorkesters strygekvartet, og en lang række lokale foreninger havde opstillet boder på Verdenspladsen, hvor man kunne smage mange forskellige slags dejlig mad, kaffe og kage. Cirkus Tværs, som også har hjemme i bevægelseshuset, havde fuld hus til deres forestilling, og der blev serveret popcorn og candyfloss til de mange glade børn. Det var længe inden begynder at poppe, jo. Popcorn 10 kroner. Popcorn 10 kroner, forestilling klokken 5, døren åbner klokken 16.30. Børnene satte i den grad også deres præg på den formelle del af indvielsen. Klatrevægen tiltrak rigtig mange børn, og deres aktivitet blev dermed underlægningen til de officielle taler. Jeg synes jo, det er dejligt, at der er gang i klatrevægen. Og det er jo sådan et symbol på, at det hus, vi er i nu, og det er skole, det deler vi sammen med Cirkus Tværs, det deler vi sammen med fodboldklubben og sammen med klatreklubben. Og derfor tænker jeg også, at det giver rigtig god mening, at vi holder vores lille indvielse her, i en del af de lokaler, som vi deler til daglig. Der vil jeg bare sige fra Aarhus Kommunes side, vi er rigtig, rigtig godt og rigtig glade for den FGU-institution, vi har i Aarhus. Vi har et fantastisk samarbejde. Vi synes sådan set også, at I lykkes rigtig godt med en opgave. Jeg er med på FGU, og det havde alle landets FGU'er en kommentar i start. Man skulle sådan set starte en skole med elever fra den ene dag til den anden, men fik de ansatte ind samme dag, og elever, der skulle starte dagen efter. Det er vanskelige vilkår. Men vi kan se, ikke mindst takket være alt det personale, der er herude, at der bliver gjort et rigtig godt stykke arbejde for alle de unge, som vi som kommune sender ud til jer. Så et stort tak til både medarbejdere og ledelse på FGU også for det. Jeg synes ikke, jeg kan sige det tydeligt nok, hvor vigtigt og næsten ærefuldt det er at arbejde med unge mennesker og være med til at give dem troen på sig selv, men også troen på fremtiden tilbage og give dem nogle ting med i rygsækken, personlige eller sociale eller faglige, hvad det måtte være, og skabe en ny robusthed, motivation eller måske endda håb for fremtiden, hvis det har været mistet. I min bog, der kan det ikke være meget større. Vi har udvidet vores elevgruppe, kan jeg sige. Altså, der er børn, der er liv, som jo appellerer også til det at gå ind i livet, som Esben så smukt formulerede det for vores elever. Altså, det er bare lige at spejle sig her. Der er jo masser at gå i gang med. Det er jo det leben her. Det er det. Så FGU er på rejse. Vi har taget et stop her. Vi skal senere tage andre rejser undervejs, men lad os nu dyrke det her og se, hvad vi sammen kan gøre. Herude, i det her lokale miljø, sammen med vores elever og sammen med alle de andre aktører og beboere, der er ude i området. Jeg klipper et stykke ud til mig selv. Jeg lover, at jeg kommer til at hænge på mit kontor. Men hermed erklærer FGU Vest for officielt åbent. Så blev der serveret lagkage fra verdens måske længste lagkage, som caféholdet på smukkeste vis havde fremtrykket. Og det gav kø ved kagebordet. Da lagkagen var spist, var der flere smagsprøver på den udendørs scene, hvor FGU Aarhus Vests raphold gav den gas. Holder det ikke svigt. Går og drøb i dag en Jordan with the G. Er det hjem til, så kommer det i min bog. Men den der
tror du med, man er stor. Jeg har ikke tid for regn. Jeg vil gerne sol. Hvad de kan gøre for mig, men ikke kan tro på nogen. Nogle gange får jeg lyst til at skaffe større. Men jeg vinder om et spil, ligesom mig og kør. Hvad det kilder, hvad det triller. Hvis de var i tvivl, hvad vil rette så midler. Jeg ser ud på en teaser. Lad mig vise jer, hvem der er skudt af. Når jeg ser, du så blinker, det siger. Vroom, vroom, i min bil, jeg gider sætte 10. Jeg vinder resten med en sejr, fylder energi. Som du kan se, har jeg alt som min hænder fri. Spiller sat i bund, nummer 1 og alle creeps. Festlige dag sluttede af med en energisk danseopvisning fra danseholdet, som også holder til i den nye skole FGU Aarhus Vest. Se, det var en rigtig indvielse efter alle kunstens regler. I'm gonna make you mine.